og velkommen til denne podcast, hvor vi vil se på størrelsen af det observerbare univers. For at komme i gang, så må vi nok hellere starte med Big Bang. Hvornår skete Big Bang? Jo, det skete for 13,8 milliarder år siden. I hvert fald, det er i hvert fald det bedste estimat, vi har på universets begyndelse lige nu. Hvorfor er det spændende? Hvad har det betydning? Altså først og fremmest, så vil det i hvert fald betyde, at en foton højst kan have rejst i 13,8 milliarder år. Det er jo levetiden. Man kan nok let komme til at tro, det ser man i hvert fald også nogle gange på internettet, at hvis man sådan står her på jorden og kigger ud i rummet, jamen så vil vi højst kunne se ting, som er 13,8 milliarder lysår væk. Det virker i hvert fald til at give god mening, for lyset det bevæger sig med lysets hastighed, og hvis det gjort det i 13,8 milliarder år, så må det fjerneste vi kan se, radiusen af det observerbare univers, det må jo så være 13,8 milliarder lysår. Men det er ikke rigtigt. Og hvorfor er det ikke det? Jamen det er fordi at universet udvider sig. Lad os prøve at kigge på år 380.000 i forhold til universet. Altså 380.000 år efter Big Bang. Her der begynder fotoner at kunne bevæge sig frit rundt uden det har vi hørt om tidligere, at der fotonerne de bliver ikke længere sådan absorberet af i den her mærkelige plads, men nu begynder de at kunne bevæge sig frit rundt. Lad os så prøve at kigge på et udsnit af universet, og lad os sige, at vores koordinat, der hvor vi kunne tænke os at være på det tidspunkt, det var her, den blå cirkel, og så den røde cirkel, det er et eller andet objekt, som der ligger 30 millioner lysår væk, og det udsender lys. Hvor lang tid går der så før det lys rammer os? Jamen så kunne man jo igen hurtigt komme til at tænke, jamen det er jo 30 millioner lysår væk, og hvis sådan en lyspartikel den bevæger sig med lysets hastighed, jamen så må det jo ramme os om 30 millioner år. Og efter for eksempel 10 millioner år, så må lyset være kommet cirka hertil. En tredjedel af vejen. Men igen, det er heller ikke rigtigt. Lad os prøve at se på situationen 10 millioner år senere. Hvad der så sket? Jamen så er fotonen i hvert fald kommet 10 millioner lysår frem. Men den er også kommet længere frem. Den er måske kommet 20 millioner lysår frem. Eller sådan, altså distancen fra fotonen til objektet er måske 20 millioner lysår. Og hvorfor er det det? Jo, fordi som sagt, universet udvider sig. Så den vej, som fotonen har passeret, den udvider sig jo også. Så når den ligesom har rejst i 10 millioner år, jamen så det den tilbagelægger, det rum bliver ligesom udstrukket. Så den er måske kommet, altså den er måske 20 millioner lysår fra sit oprindelses objekt, hvor den kom fra. Hvor langt er den så hen til os? Jamen, altså der er hen til os, den vej, den ikke er kommet endnu, det er jo også blevet strukket ud. Så her der er der måske 50 millioner lysår. De her distancer, som der kommer op nu, dem har jeg ikke, det er nogle jeg slynger lidt ud. Jeg har ikke regnet på det, og jeg tror det er meget kompliceret. Jeg ved ikke hvordan og hvor hurtigt universet udvider sig, om det gør det på en let måde eller en kompliceret måde, men det er heller ikke, altså det gør ikke så meget i forhold til at forstå pointen her. Hvad så nu? Nu kunne vi måske sige, der var måske 50 millioner lysår fra fotonen hen til os. Så går der så 50 millioner år før den rammer os. Og det kan I jo så nok regne ud, at det gør der ikke, fordi at universet bliver ved med at udvide sig. Så lad os prøve at kigge 25 millioner år frem. Hvor at universet har udvidet sig endnu mere, og endda måske rigtig meget på det her tidspunkt. Hvor kunne fotonen så nu være?
i forhold til dens oprindelige placering. Altså sammenlagt, der har den i hvert fald bevæget sig i 35 millioner år. Så den har i hvert fald minimum bevæget sig 35 millioner lysår. Og så er der jo også den der udvidelsesfaktor. Altså efter 10 millioner år, der havde den jo bevæget sig i alt 20 millioner, eller den havde ikke bevæget sig, der var 20 millioner lysår fra det objekt, der oprindeligt emitterede den, ikke? Så hvis det kunne ske på 10 millioner år, hvad kan der så ikke være sket på 25 millioner år? Så altså, nu kommer vi bare med et gæt igen. Det kan være, at situationen ser sådan her ud. At den måske er 80 millioner lysår væk fra det oprindelige objekt, der emitterede den. Og nu har den måske 300 millioner lysår hen til vores koordinat. Ja, jeg tror, jeg vil ikke lave en udvidelse mere. Nu tror jeg, I fanger pointen. Så man kan sige, det tidligste lys, vi ser, det har rigtig nok bevæget sig i omkring 13,8 milliarder år. Men i forhold til den koordinat, hvorfra det oprindeligt blev udsendt, så er der længere fra vores koordinat til den udsendelseskoordinat på grund af universet, der udvider sig. Lige nu, der lyder de bedste estimater på, at radius af det observerbare univers faktisk er på cirka 42 milliarder lysår. Så cirka 3 gange så meget som det forkerte svar her i starten. Og noget andet, der er interessant at tænke på, det er altså det tidligste lys, vi kan se, der hvor det kommer fra. Jamen, der er jo også sket en masse ting siden Big Bang. Så det kan være, at der sidder nogle mærkelige væsener der, i deres koordinater, kigger i retning af vores jord, og så ser de noget tilsvarende gammelt lys. Ja, det var det. Tak fordi I lyttede med. Ja.